Hallo chikurukudina, velkommen til mit navn, det er Tordenskjold. Nej. Og velkommen til endnu en Fishing Simulator video. Jeg prøvede at smutte indenfor, for det var, at der tilfældigvis ikke skulle sådan stå nogen i vejen, når det var. Men det er fint nok, kan du ikke sådan det? Hvad så, man? Okay, så vi skal til at spille noget mere Fishing Simulator i Roblox Gudokudina. Og sidste gang, der fik vi jo købt vores egen båd. Og hvis I ikke har set den episode, så vil jeg ligesom råde til at gøre det, ikke også? Fordi vi kan prøve at tage et kig på det. Sidste gang, der fik vi købt denne her robåd her. Og jeg tænker, at denne gang, det kunne være lidt sjovt at få en bedre båd, ikke også? Men jeg ved ikke rigtigt, om det bliver tilfældet, om vi skal det i dagens episode. Men i hvert fald, Gudokudina, vi skal endnu en gang spille det. Og denne gang skal vi tjekke ud Volcano, eller Eruption Island, tror jeg den hed. Som ligesom er en ø med en kæmpe vulkan. Hvor kan jeg flyve hen? Jeg vil meget gerne til Eruption Island. Og det er sådan, at umiddelbart kommer der til at være nogle meget mere sådan sjældne fisk på denne ø her. Jeg håber i hvert fald, ikke også? Jeg håber en lille smule. Jeg har taget et lille kig rundt omkring øen, og der er nogle ting, jeg skal vise jer. Eller, der er en ting, jeg skal vise jer. Der er nemlig et sted her, hvor man kan sælge sin fisk. Så hvis vi endelig får nogle fisk eller andre sådan seje gode ting, så kan vi sælge det ved casteren lige her. Men jeg har ikke nogen sådan anelse omkring, om man sådan kan få en shop her, eller om der er en shop her, var nok mere... Det tror jeg umiddelbart ikke, der er... Vent. Kan man komme hele vejen op på toppen? Vi skal så meget prøve at se, om man kan komme derop. Over lavabroen. Eller broen over lava, yes. Okay, så vi er på vej derop imod toppen. Og jeg håber lidt... Kunne det ikke være mega cool, hvis der er en skattekist? Apropos skattekist, Gudokudina. Der er faktisk et sted på starterøen, som jeg skal vise jer lige her om lidt, hvor der er. Der er en mega awesome ting. Jeg ved ikke, om det ligesom er, at vi kan gøre noget med det, men jeg opdagede det helt tilfældigvis her den anden dag. Så jeg tænker, hvis vi nu smutter hele vejen op på toppen her, og så ser, om der er en skattekist, det kunne være mega nice. Ej, det var der faktisk. Okay, er vi klar? Åben. Okay, så vi kan åbne den igen om 12 timer. Okay, så der er noget, jeg skal vise jer, ikke også? Fordi der var jo en skattekist her, ikke også, Gudokudina? Og der er faktisk også en på starterøen. Så hvis vi lige prøver at tage et kig på det. Jeg mener, den er... Ja, den er lige herinde. Hvis man så går den her vej hen mod leaderboards, og så herom bagved, så er der en hemmelig hule herinde. Og herinde i hulen, Gudokudina... Der er en skattekist, men ikke bare det, der er også en, der hedder Cody. Åh, halløjse der. Velkommen til min hemmelige hule. Okay. Okay. Det fik vi 50 coins for. Ikke ligefrem det bedste i hele verden, men det er da noget af det, ikke? Okay, så hvis vi prøver at flyve til næste island. Flyve til næste island, det kan jeg love dig for. Fordi så tager vi nemlig tilbage til Eruption Island, og så skal vi fiske en lille smule. Og jeg ved ikke rigtigt, om der er sådan... Er behov for, at vi tager båden ud, men jeg tænker, vi kan lige så godt prøve. Vi kan lige så godt tage båden et lille stykke derude af. Spawn boat. Nej. Okay. Det er forkert sådan forkert. Sejl. Ja, okay. Og det er så, man kan putte lys på den her båd, og man kan også dytte med den. Og jeg har ingen anelse om, hvorfor der er en dytfunktion. Men det er der tilfældigvis. Men hvis vi nu bare sejler herhen nogenlunde. Der er nogen, der sejler der. Men. Okay, så hvis vi lige tager fisker en lille smule. Bed om det er en god fisk. New species. En common smallmouth. Yellow. Et eller andet yellow smallfish. Eller vi kan lige prøve at tage et kig på, hvad den hedder. Men det der, det var awesome. Jeg håber, vi får en meget mere sjælden fisk. Det kunne være rimelig nice at få sådan en legendarisk fisk, som vi kunne... Som vi kunne... New species. Okay, så hvad var det her? Den er i hvert fald stor. Den er gigantisk jo. Okay, så hvad er det der? Hvis jeg trykker F. Det er en smallmouth yellowfish. Okay. Okay, så det er så hvad det er. Lad os prøve at fange endnu flere fisk. What? Der er en, der bare skidt en napoon afsted, mand. hvor er det godt. Okay, så lige pt. Gudokudina. Så er jeg ved at få fanget nogle fisk. Og der er kommet nogle nye species. Men inden da, Gudokudina, så tænker jeg lidt, at vi skal prøve at aktivere nogle koder. Jeg har nemlig bundet nogle koder, og sidste gang, der fik vi ikke aktiveret dem. Så jeg tænker, vi skal gøre det den her gang. Og første kode, vi ligesom skal prøve af i dag, det er en, der hedder Alex ISS. Eller Alex ISS Cool. Ja, det er nok det, der skal stå. Og Redeem. Ja, tak. Det har fået 10 diamanter for. Og der er faktisk to flere koder, som også giver os diamanter. Den ene, det er Sub. Gaming, Dan, ja, det er den ene kode.
incorrect code. Er du sikker? Nå, ja, okay, jeg har skrevet sådan. Sub, 2, gaming, Dan. Det er simpelthen nummer 2 kode, bum bum. Og nummer 3 kode, det er Whale of a Time 2. Og det skal, eller 2. Og det skal lige sige, skulle du kunne lide, de her sådan, koder, de er case sensitive. Og det betyder, at man skal skrive sådan store bogstaver, sådan rigtige og så videre, fordi altså virker det ikke. Og det er, hvad det er. Vi har simpelthen 60 diamanter mere. Og det er sådan, der er faktisk også nogle udløbede koder. Og jeg tænker, vi kunne prøve dem af. Man kan prøve den første som fish are cool. Virker den? Ej, sorry, den her kode er outdated. Altså New Island. Før, virker den? Virker den? Nej, den er outdated. Okay, så plejede der også være en kode, som hedder Xbox One. Er den outdated? Det er også outdated. Det er hvad det er, ikke også? Nu har vi aktiveret 3 koder. Vi har fået 50 af de her diamanter her. Og jeg ved ikke rigtig, hvad man kan bruge dem på. Men vi kan tage et kig på det i hvert fald. Rare Largemouth Bass, tror jeg den hed. Wow, det må jeg nok sige. Vi får UK mange med rare fish lige pt. Det kunne dog være mega awesome, hvis vi fik sådan en episk fisk eller noget af det stil. Indtil videre er det ikke rigtig sket. Men det skal nok ske, Udokuminder. I dag, så får vi en episk fisk, hvis det er muligt, vel og mærket. Epic Steelhead! Ja tak! Ja tak, man! Okay, så den Steelhead, den skal vi så meget have i akvariet med. Hvor er det godt! Okay, så vi tager kig på det, når vi er færdige med at fiske. Men vi har fået en episk fisk! Der var ikke rigtig noget akvarie på Lavaøen, tror jeg i hvert fald. Ikke ud fra, hvad jeg ved. Så hvis vi nu tager ind i vores akvarie her. Blup, blup. Og enter Tornskjold akvarie, det kan jeg love dig for. Og så vil jeg kigge på det. Hvordan fylder vi sådan? Edit. Ja, aha. Her kan vi bygge. Og der er også decorations. Ej, det er cool. Vi skal have decorations på et tidspunkt. Ikke nu, men på et tidspunkt. Så den vi fik, hvad var det for en? Det der, det ligner en steel mouth. Er det ikke det? Kan man se, hvad den hedder? Jeg kunne med, hvorfor kan jeg ikke se, hvad den hedder? F, Steelmouth. Den der, Steel. Når Steelhead hedder den. Denne fisk er virkelig tung. Lad være med sådan at slappe nogen med den. Okay, det er vi nok. Det skal vi nok da være med. Og så hvis vi trykker edit, ikke også? Og så vi tager den her ind. Se, der er den. Der er den. Den er episk. Den er lige der. Vi har ikke særlig mange fisk, men den der, ikke også? Det er den første fisk i vores samling. Vi kommer til at have så mange awesome fisk på et tidspunkt. Jeg valgte lidt ikke at tjekke, hvad man så kunne sælge den for. Det kunne man sikkert godt gøre, også? Fishing rod skin. Jeg ved ikke rigtig. Jeg tror ikke rigtig, vi har brug for nogle skins, når jeg kommer til stykket. Caster. Ja, jeg tænker, at vi sælge. Okay, så vi sælger for 30, 100, et eller andet. 100. Okay, så hvis vi nu tager over til den anden ø. Til Eruption Island, så kan vi se, om vi kan sælge tingene dyrere. Jeg ved dog ikke, om det er tilfældet, men man kan i hvert fald give det et forsøg. Og Carsten burde... Ja, Carsten er her om halløj, halløj. Vi vil meget gerne lige sælge vores fisk. Har du fanget noget? Altså, udmiddelbart, så giver det ikke flere penge. Okay, så det er godt at vide, det er rigtig, rigtig godt at vide. Prøv lige at se, hvor mange penge vi får nu i forhold til første island, ikke også? Så får man jo mega mange monetas her. Og jeg ved ikke rigtig, der er ikke nogen steder at opgradere ting her. Okay. Det vil nok. Åh nej, det var ikke det, jeg skulle. Det vil nok, så sejler bare ud. Så sejler bare ud igen. Endnu en episk steelhead, ved du hvad? Det er fantastisk. Vi har fået 2 i denne episode. Det kunne være vildt awesome, hvis vi fik en anden type episk fisk. Enten en legendary. Jeg ved ikke, om man kan få en legendary, vel? Men det kunne være mega awesome at få en legendary fisk. Achievement earned! 100 catches! Ja tak, om vi lige fik monetas for at fange 100 fisk. Det tror jeg vist nok lige. Og ved du hvad, jeg hørte lige før? Jeg hørte et mega sjovt lyd. Og jeg skal nok lige fortælle jer, eller som vise jer, hvad det er for et lyd, jeg så har hørt. Er I klar til at høre lyden, Kudokodinder? hvor er det godt. Okay, så jeg har fået min backpack fyldt med fisk. Og der er noget awesome, jeg skal vise jer. Det er nemlig sådan, at vi fandt jo, eller fangede, sådan en steelhead, tror jeg den hed, fisk. Den fangede vi jo. Men ikke bare det. Jeg har fanget flere end det. Jeg tror, jeg fangede 2 eller 3. Jeg fangede 2 af dem. 2 steelhead, eller steelhead. Og ved hvad? Lad os prøve at sælge dem den der gang. Nu har vi en i vores akvarie. Lad os se, hvad de er værd. De er 200 et eller andet værd. Okay, så jeg kunne faktisk godt overveje stadigvæk at beholde dem.
Men hey, vi har en type steelhead, så skal vi ikke bare sælge all? Sælge all. Okay, så vi sælger bare alt det, vi har. Og det har vi... 4.000 moneter, ved hvad? Lad os tage et smut tilbage. Nej. Slap af, man. Lad os tage et smut tilbage til Stardøen. Og jeg tror, den hurtigste vej tilbage, det er at reset din karakter. Jeg er dog ikke sikker, men det mener jeg. Det kunne egentlig være, at vi burde tage en quest. Hej, Mr. Rodney. Hej da, jeg håber, det går godt. Det gør det faktisk. Og så... Vent. Kiste. Ja, tak. Om vi lige åbnede en kiste. Om vi lige fandt en kiste åbent, det tror jeg nok, vi gjorde. Okay, så vi har fundet en kiste der. Døren er låst. Skiltet siger, kommer snart. Er der en kiste heroppe et sted, monstro? Oj, det er der faktisk. Det er der faktisk. Wow. Okay, så der er kister over det hele. Men det er sådan lidt lidt efter konkret eller direkte, det var... Quistis. Og Quistis, det er jeg ikke særlig god til at finde. Der er nemlig en quiztab her, og jeg har siden starten ikke rigtig haft nogen Quistis. Jeg har købt noget helt specielt gudokoneter, og det kostede rimelig mange Robux. Jeg tror, det kostede 500 Robux eller sådan noget i alt at købe. Jeg har købt et fiskometertube. Det hedder et eller andet. Det hedder et sådan vild fancy. Et Fishmaster 2.0. Den viser hotspotsene for, hvor der er sådan rare fisk. Eller i hvert fald mere sjældne fisk. Og jeg tænker, det kunne være rimelig cool at se, om vi kunne bruge den til ligesom... kan vi se et eller andet her? Det kunne vi ikke. Det var, jeg vil aldrig nogensinde kunne finde på at sjælde både det. Og så ved jeg ikke rigtigt. Ja. Og så den her, den viser på minimappet. Okay, ikke det store map, men på minimappet. Hvor der er de der sjældne fisk. Og det betyder, at... Det betyder, at vi er meget nemmere ved at finde de rare fisk. Prøv lige at se her. 3 gange hotspots. Det tror jeg vist nok. Lige dig. Prøv at se. Okay, så hvis nu fisker lige ovenpå, hvor vi er. Lige her. Lige der. Sådan. Bum. Der er hotspot. Så håber jeg på, at vi fanger nogle stærkere eller nogle sådan sejre og mere rare fisk, end vi har gjort i forvejen. En hyggelig dag i Fishing Simulator. 3 robåde, der bare tilfældigvis, med tryk på tilfældigvis, står fisker ved siden af hinanden. Det er ikke bare hyggeligt ud. Jeg går lidt. Lige det forstår. Okay, så gudokoneter, jeg tænker lidt, at hvis det er sådan, I mange gerne vil se mere af det her Fishing Simulator, så som det første, ikke også, så skriv lige med kral ned i kommentarfeltet, fordi så er jeg rimelig sikker på, at dig, der ser videoen, har set med indtil nu, ikke også? Og så udover det, gudokoneter. Kunne det ikke være mega cool, hvis vi i næste episode tog på hajjagt? Kunne det ikke være mega awesome? Fordi lige nu, så sidder vi jo fisker, eller står fisker, eller hvad man nu kalder det, ikke også? Men det kunne være mega awesome at nedlægge en hvid haj, eller en spækhugger, jeg ved ikke om der er spækhugger, eller en val, jeg ved ikke om der er valer, vel? Eller et sømonster, jeg ved ikke om der er sømonster, vel? Men... Men kunne det ikke være mega awesome? Så hvis I synes, det var en super god idé, så skriv det ned i kommentarfeltet. Udover det, så ser vi i level. Men det var ikke det, jeg vil sige. Men udover det, så giv videoen et like, ikke også? Det vil jeg se kæmpe stor pris på. Og jeg er i gang med at fylde min backpack, og jeg kan godt mærke, at der er større chance her for at fange gode fisk, end der er de andre steder. Oj. Han spørger mig, om han får et billede. Ved hvad, du tager bare et billede med. Hvis det er sådan, at jeg står stille inde i et Roblox-spil, så er man mere end velkommen til at komme over og tage et billede. Så mindre så længe man bare skriver tak bagefter. Ja tak. Kan I se, hvad de der kudokudiner? De der, det er en mærkelig fisk. Men, han fandt også en mega awesome fisk. Og vi fik en epic marlin. Den der epic marlin, ikke også? Det er sådan, jeg har fundet 2 områder oven på hinanden. Og vi fisker umiddelbart i det bedste område pt. Prøv at se den, Torten. Den er mega awesome, den der, men prøv at se den. Okay, så det er sådan, at hvis man nu gør sådan her hele tiden. Man sætter sin fiskestang ud. Så tager man et kig på det. Er det en fisk, man vil have, så tager man den op. Er det en fisk, man ikke vil have, så slipper man linen. Jeg tror lidt, det er sådan, at man får de bedste fisk. Fordi den skifter nemlig hver eneste gang, at man ligesom tager en fisk op. Okay, så det der var angelfisk, det var ikke rigtigt. Ja tak, den er igen. Ja tak. Og det er sådan, at jeg tror det er værd at smide de dårlige fisk ud, og så tage de gode fisk. Vi skal i hvert fald lige prøve det med næste omgang, fordi nu har vi jo, hvad man kan kalde,
lidt forstået, hvordan det foregår. Okay, så hvis vi ser, er det en god fisk? Nej, det er en dårlig fisk. Så prøver vi igen. Er det... Åh, nej, jeg skal også se, hvad fisk det er. Er det en god fisk? Kom nu, god fisk, god fisk, god fisk. Nej, det var ikke ligefrem den bedste fisk. Men jeg tænker, at vi tager den med ind, fordi i næste omgang, i næste inventory plads fiskeri, eller hvad vi kalder det, ikke også? Så tænker vi tager og kun samler de gode fisk. Legendary rainbow parrotfish. Jeg får da lagt dig fisk med. Okay, så prøv at lære sig. Okay, så det her, det er hvad jeg kalder en fiskmand. Prøv lige at se den. Er den mega awesome? Den skal vi så meget have hjemme i akvariet. Og, men først, ikke også? Først, så skal vi selvfølgelig tjekke, hvad den er værd. Men det jeg gjorde, det var sådan, at jeg bare gjorde det her trick her. Og så, så kom der bare en liten dejs fisk. Det er simpelthen det bedste trick i hele verden. Og grunden til at kigge under vandet, det er fordi, det er en lille smule nemmere at se, hvad skal man kalde det? Hvad for en slags fisk, man har fået på krogen? Gæt, hvad jeg har fået på krogen, gutter og gutter. Kan I gætte det uden at kigge? Kan I gætte, hvad jeg har fået på krogen? Jeg var lige påpege det. Er der hajer? Hvor er der hajer? Jeg har fået en rainbow fish. Hvor er der hajer? Hajer? Nej. Det er mine hajer. De var der. Nej. Hvem der ikke er nogen hajer? Altså, men jeg har fået to legendariske fisk nu. Så det er helt klart, det er ligesom bare at smide de dårlige fisk ud, og så tage de gode fisk ind. Jeg har fået en ny fisk. Jeg har ingen anelse om, hvad det er for en slags fisk. Men den er ny, og den ser awesome ud. Jeg håber lidt, det er en legendary, men man ved aldrig. Mythic! Er det bedre end legendary? Er mythic bedre end legendary? Fordi vi har fået en mythic fisk, gutter. I må lige skrive til mig nede i kommentarfeltet, hvis det er sådan, mythic, det er bedre end legendary. Vi prøver lige at overveje det. Hvis man bare gør det her trick hele tiden, så bliver man hurtig millionær jo. Jeg tror min fiskestang er bugget op. Fordi der er både en Nemo-fisk, og så er der en normal fisk, og så er der en haj på det der. Og hvad fik vi? Vi fik en Napoleon-fisk. Ja, det er lidt et problem. Er det ikke? Fordi... hvad er det der? Og så min fiskestang, den er helt klart bugget op. Men det vinder ikke. Ja, øj. Nu er den ikke bugget op mere. Er den bugget op mere? Jeg tak endnu en mythic fisk. Endnu en mythic fisk. Woo! En mythic fisk, mand. Ej, lækkert. Og jeg ved ikke rigtig, hvor meget plads jeg har i min inventory. Så det er super heldigt ved at plads. Det er super heldigt ved at plads til den. Det der var den sidste. Og ved I hvad? Vi skal tilbage. Vi har nogle fisk. Vi tager den hurtig vej. Skal vi ikke gøre det? Ja. Fordi vi har nogle fisk, som vi meget gerne vil have akvariet. En mythic fisk skal vi i hvert fald have akvariet. Og en... Nogle af de andre skal vi også have akvariet. Og så hvis vi lige prøver at smutte herind. Der står allerede en halløj, ældregris. Hvad så? Okay, så hvis vi nu går herind og siger... Okay, så der er en der i forvejen. Så hvis vi nu tager vores... Rainbowfisken, den skal helt klart ind. Nemo fangede jeg også en af. Var ikke det bedste helt vand, vel? Men den der, den skal vi en af ind. Og den her skal vi en af en. Prøv lige at se vores akvarium. Er der mere, vi skal ind? Nej, prøv lige at se det. Vi har sådan en fisk. Awesome. Sådan en fisk. Awesome. Sådan en fisk. Awesome. Sådan en fisk. Awesome. Okay, så hvis vi prøver at gå ud. Og så prøver... slap af. Der står lige og venter, man. Okay, så ved jeg ikke rigtigt. Hvis nu går herind til Carson. Har du nogle ting, du gerne vil sælge? Det har jeg. Okay, så Marlin. 200 et eller andet. Per styk. Og vi har 8 af dem. Ja, tak. Det der Napoleons fisk. Intet der. Den der, intet der. To gange de der, 500 per styk, og 1238 per sunfish. Om det er godt klaret, det tror jeg nok, det er. Jeg har fået købt mig en ny backpack, og udover det, så har jeg også købt så, at vores, hvad kalder man det, fiskestang, den får hurtigere noget på krogen. Vil du gerne? Ja, det vil jeg gerne. Over til Eruption Island. For nu er det jo simpelthen blevet rigtig spændende og sådan... Først at få noget på krogen, fordi vi skal jo hele tiden have nye fisk på krogen. Og det vil sige, at den speed, eller den hastighed, der går fra, at vi får fisken på krogen, den skal vi have forhøjet. Og det har lige fået gjort. Og jeg tænker, vi skal prøve endnu en gang at smutte ud. Og er der nogen, der... Okay, så der er en efter på PT, og det er helt fint. Jeg tænker bare, om der er flere, der vil med ud og fiske måske. Fordi vi viser jo lidt dem, hvor det gode spot der. Og det vil jeg meget gerne hjælpe dem med. Sådan, aha. Så jeg tænker, vi venter her lige sådan et halvt minut tid, og så sejler vi det ud af.
Oj, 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 et hotspot! Woo, vi har fået et hotspot! Okay, så lad os se her. Hvis nu går jeg ind lige her, og så på den her side fisker, så burde der være ekstrem gode fisk her. Eller vi kan i hvert fald håbe for det, ikke også? Og... Oh, det er en ny fisk! Nej, jeg nåede den ikke! Nej, jeg nåede den ikke! Det var ellers en ny fisk. Du er ellers en ny fisk. Ja, det der er også en ny fisk. Alex, din båd sender en lille smule i vejen der. Åh nej, kunne du gå den her? Der er simpelthen... der er simpelthen en kæmpe spækhugger. Men det er fint nok. Og der er en ting, jeg lige har opdaget. Det er, man kan bare lade fisken være på hele tiden. Man behøver ikke sådan... Oh boy. Be om du holder dig væk. Jeg kan ikke lige spække og gå den her i nærheden. Ui, så det er fint nok, Men man kan bare lade fisken være på, og så skifter den fisk hele tiden. Og så når den rammer en rigtig fisk, så kan man bare trække den op. Jeg tror lidt, det er eller det. Prøv at se den. Der er nogen, der er i gang med at dræbe den. Og jeg har fisket i utrolig lang tid. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid jeg har fisket. Jeg ved bare, at jeg fisker utrolig lang tid. Nok en times tid efter. Okay, det vil jeg lige overdrive. Tre kvarter har jeg simpelthen fisket. Og så videre, ikke også? Og vi er ved at få rimelig mange fisk på kronen, hvis jeg selv skulle se det, ikke også? Jeg kan lige vise jer lige om lidt. Der bliver fået endnu en fisk. Fisk på kronen. Det er ikke den bedste i hele verden, men jeg har taget fra Epic og op efter. Nu skal I bare se. Og så vi har fanget 1, 2, 3 rækker, og vi har 3 rækker tilbage. Det vil sige, at vi har fanget over halvdelen med fisk, og mange af dem er mythic. Eller i hvert fald nogle af dem er mythic, og det er jo bare fantastisk. Ej, prøv at se, de to fisk kysser, Gudokudina. Er det ikke bare fantastisk? Det er bare, du er den store mythic fisk, jeg er i gang med at fange. Den lille en, jeg aner ikke hvorfor. Nej, så fik jeg den undkommen angel festival. Okay, så det er så fint nok. Der er en bug. Hvor det er, at man får den dårlige fisk. Jeg klager ikke. Det er fint nok. Det er dårligt irriterende, ikke også? Men det er fint nok. Får vi så... Nej, vi får ikke den dårlige fisk nu. Det er jo forfærdeligt, jo. Heldigvis kom der en god fisk af der engang. Men vi mangler utrolig mange fisk endnu. Så jeg fylder min inventory med fisk. Og så må vi se, hvor meget vi kan sælge det for. Fordi jeg har fisket rigtig lang tid. Og jeg håber, at vi får en kæmpe stor gevinst for alt sammen. To mythic streg. Ja tak. Endelig har jeg fyldt hele min inventory med fisk. Og jeg tænker, det vi skal gøre, Gudokudina, det er, at vi smutter over på starterøen for at sælge alle fiskene. Alle. Og det er sådan, hvis vi tager et kig på det, jeg har vanvittigt mange fisk. Jeg har også et par dårlige, men det er fordi, dem kom jeg til ligesom at samle op ved et uheld. For eksempel den her large trout, den er ikke særlig sort. Den her eliefest heller ikke. Carp heller ikke. Men så kommer vi til det gode stof. Okay, vi har lige den her, okay? Og vi har faktisk også lige den her. Men så kommer vi til det gode stof nu, Gudokudina. Vi har 13 mythics. Mm-hmm. Så har vi 16 marlins og 10 rainbow parrotfish. Først så sælger vi marlins. Det får 4.000 for. Så sælger vi parrotfish. 6.000. Og så sælger vi mythic. 16.000, men vanvittigt. Men Gudokudina, nu har vi jo 26.000. Og hvad skal vi bruge 26.000 på, tænker I nok? Vi kunne prøve at gå hen og kigge på skibene. Jeg ved ikke rigtigt, om vi skal have købt en båd, om det er en ting. Men vi kan prøve at gå ind her. Halløj, som dig, mate. Og hvis jeg tager en båd af 7.000, 14.000, 23.000. Vi kan faktisk i teorien købe en jagt, hvis vi har lyst til det. Og i teorien kan vi næsten også købe en armored boat. Mhm. Og jagten, den sådan attracter flere sjældne fisk. Den kunne faktisk være rimelig cool at købe. Hvis I synes, jeg skal købe jagten, Gudokudina, så skriv det til mig ned i kommentarfeltet. Fordi jeg tænker lidt, jeg vil sådan stoppe dagens episode her. Hvad? Jeg så special items, gør jeg ikke? Men i hvert fald, jeg tænker lidt, jeg vil stoppe dagens episode her. Den der kan vi tjekke ud næste gang. Tilbord, der til din båd, kan blive brugt uendelig gang. Wow. Men i hvert fald, hvis I vil lide dagens episode, så må I meget gerne smide et like. Udover det, så husk at smide en tid eller en konstruktiv kommentar dernede i kommentarfeltet. Det vil jeg i hvert fald sige kæmpe, kæmpe stor pris på. Og så som det sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtiden. Og så vil jeg sige, mit navn er Tjernskjold. Det har været en kæmpe stor fornøjelse. Og ses næste gang. Bye!